Peter Fugtdal er vant til at klare Brian igen i radioens søndagssatire. Her er det imidlertid ikke Brian, han står overfor, men Erling. Og han deler skæbne med en del andre modige kandidater til titlen som supersvarer i Erling Bundgaards gætteleg. Det er rigtigt. Bare aflevere det. Ja. Det er godt husket. Det talte vi meget om. Samlemål. En samlemål. Nej, det hedder. 3 point. Vi er begge hjerneskade. Ja. En stue. Nej, det er det ikke. Hjertelig god lørdag aften, og på denne første dag i februar, velkommen til en halv times quizzerier med kendte, modige og legelystne danskere. Vi lægger ud med at hilse på en deltager, der sidste gang blev omgangsvinder, og derfor er vores første deltager i dag. Det er multimusikmennesket, kan jeg vist godt kalde ham, Tyge Tygesen. Velkommen til. Tak. Fordi Tyge Tygesen jo både er komponist og kapelmester og pianist, og akkompagnatør, hvad er det? Ja, det er ikke et spørgsmål herfra, det er bare et for mig. Ja, akkompagnatøren, det er jo ham, der sidder som tapete bag ved de store stjerner. Nej, jeg synes, akkompagnatøren er partneren med den, der står og synger noget, hvad enten det nu er klassisk, eller det er show, eller det er pop, som sidder bagved og prøver at løfte og bære og være med til den. Og du har akkompagneret, det er et svært ord, mange solister. Ja. Hvem for eksempel? Så vil jeg næsten starte med at sige, den, der lærte mig det, det var Lille Broberg. På et eller andet tidspunkt i, ja, det er jo helt tilbage til 60'erne faktisk, da sådan med mund-til-mund-metoden pludselig var jeg sammen med Lili, og det var sådan noget med, hun sagde, nu gør du, hvad jeg siger, og du hjælper mig, og så når vi er færdige hver gang, ligesom i cirkus, så snakker vi om, hvordan det er gået. Og det gjorde vi faktisk på 2 turnéer, faktisk Lili sidste turnéer på brædderne. Og siden har jeg så været med til, jeg har heddet Mr. Vest for Storebælt for en hel del. Det var der, man ringede til, når man var solist og skulle optræde. Ja, det har både været Poul Reichhardt, og også altså, af dem, der nu ikke er der mere, men nu er det så Tove Hyllegård, Tony Landi, Grete Mogensen, Danny Drax, og hvem der nu ellers skal have en hånd med på vejen. Ja, du har simpelthen været det musikalske tapet, kaldte du det. Ja. Meget godt udtryk. Ja. Her er du ikke tapet. Her er du den, der lægger ud mod en modstander, som vi lige skal præsentere først. Det er en pige med både humør og et glimt i øjet. Det er skuespillerinde Therese Damsholt. Velkommen. Jeg har fået at vide, at din næste premiere, den hedder Englereden. Ja. Hvad er det? Det er et stykke for børn. Er det et stykke for børn? Ja. Har du spillet børneteater før? Det er meget lang tid siden. Det var i starten af min karriere, som det hedder så nydeligt. Ja. Nu glæder jeg mig sådan til det. Vi skal have premiere den 17. februar, så det er jo snart. Det er jo snart, ja. Hvordan er det at spille for børn? Er det anderledes end at spille for voksne? De siger tingene lige ud. Jeg husker, der var en lille dreng, der spillede et stykke, hvor man skulle vælge mellem at lyve og sige sandheden. Så var en lille dreng, der rejste sig op med hele, sagde han, sig ærligheden, sagde han til mig. Det har jeg så prøvet at gøre siden. Undtagen i dag, der har jeg tænkt mig at lyve lidt. Jamen se, så er det sådan, at jeg har jo nogle svar på de her kort her, og jeg kan se, hvad der så er rigtigt. Så du siger ærligheden? Ja, det er mig, der varetager ærligheden. Ja, det er jeg ikke glad for, nej. Jo, det skal nok gå. Nå, sidste gang havde vi jo besøg af din, ja, altså bedre halvdel, i hvert fald din makker i privatlivet, Tom. Ja. Som var her på et relativt kort gæstespil, og så røg ja, han jo igen. Det regnede han også med. Nu må vi se, hvordan det går med dig. Det er meget dejligt varmt for hænderne, det I har her. Det kan vi godt lide tyre. Ja, det er dejligt. Ja. Jamen, det er fint. Ja, det er sådan lidt syntetisk lam. Ja. Godt. Det kan seerne ikke se. Der er så meget, de ikke kan se. Men de kan se Tyge Tygesen og Therese Damsholt, når de nu skal dyste i paratviden her. Tyge Tygesen server. Jeg tror jo. Tyge. Så skal vi se, hvor vi lander. Vi lander der, hvor den stod. Det betyder blandet. Hvad hedder det udendørs selskabsspil, hvor det gælder om at slå trækugler gennem et system af buer ved hjælp af trækøller? Det hedder krokket. Ja, det gør det. Det er krokket. Ja, tryk igen. Og mere blandet. Den blev strående. Der er 20 års aldersforskel på 2 amerikanske skuespillerinder, der til fornavn hedder henholdsvis Catherine og Audrey. Hvad er deres fælles efternavn? Hepburn. Ja, det er Hepburn. Korrekt. Er de lette? Hepburn. Er de lette? Jeg synes... Kunne du have svaret på dem, Therese? Dem kunne jeg svare på begge to, og nu har han... Sådan er det altid. Nu har han snuppet dem, du kunne svare på. Ja, du kommer nok til. Du er ikke så kvik. Ja. Cirkusrevyens mangeårige direktør, Poul Sabro, han havde et pseudonym, der passede til hans hårfarve. Hvad kaldte han sig? Den gyldne blonde. Ja, det hed han.
3 point på stribe. Og så længe man svarer rigtigt, så trykker man bare videre. Så smutter man lige til tops. Blandet. Man skulle næsten tro, der kun var de to der. Det er jeg glad for. Ja. Indtil videre. I 1878 grundlagdes i Danmark en forening, der med en forkortelse kaldes KFUM. Hvad er foreningens fulde navn? Kristelig Forening for Unge Mænd. Ganske korrekt. Jeg og senere kom så KFUK. Erling, jeg vil svare, før han får 5. Ved du det? Ja. Ja, han går godt nok derop af. Han har 4 point nu. Chancen for nummer 5. Og mere kultur. Ja. Hvilken profession havde Sir Malcolm Sargent? Han var dirigent. Han var kollega. Og musiker, ja. Han var leder af BBC's symfoniorkester til sin død i 1968. Tak fordi jeg måtte komme. Ja, men se, nu skal du bare høre, Therese. Det er sådan, at hvis 20 scorer den næste, så bliver du bare stående. Det er sådan en regel, vi har. Man skal have spørgsmål i denne her leg. Så det sker der sådan set ikke noget ved. Nå, sikkert. 20, tryk. En blandet? Det kunne godt have taget. Ja. Hvor mange øjne er der på en terning? Sådan alt i alt. 19? Nej. Hvor mange øjne? Gud, jeg har ikke taget. Det er dig nu. 10 på den der. Hvor mange øjne er der alt i alt på en terning? 16. Nej, der er mange flere. Nå. Nogle flere. Der er 21, mine damer og herrer. Nå, det gør noget, man er dumt bare. Men nu er Therese på banen. Kan du finde knappen og trykke dig ind på en eller anden kategori? Uha. Åh, ja. Og sport. Det er lige mit emne, det kan jeg godt sige. Det er lige dig. Ja. Gud, hvad jeg ikke ved. Ja. Kun én dansker har opnået at blive kåret til Europas bedste fodboldspiller. Hvem? Richard Mortensen. Nej. Hvem? Jeg tror, det er Allan Simonsen. Allan Simonsen, korrekt. Det blev en lynhurtig omgang, men Therese fik der nogle spørgsmål. Ja, men vidste ikke, hvem Allan Simonsen var. Det gjorde du. Derfor har du nu vundet 2 omgange, og dette her er det synlige bevis på, at du i dag har vundet en omgang. Mm-hmm. Du har også fået en ny modstander, som i mellemtiden har kørt i stilling ved nabopulten. Mine damer og herrer, det er et teatermenneske med mange talenter og meget lyst til at eksperimentere. Christoffer Bro, velkommen. Jeg kunne også have sagt forhenværende teaterchef på Gladsaxe Teater. Jeg kunne også sige nuværende skuespiller, instruktør og alt muligt andet. Men hvad skal jeg egentlig kalde dig, Christoffer? Det passer jo alt sammen. Hvad siger du? Det passer jo alt sammen. Ja, det passer. Jeg har også været tjener og slæbt kulde op og gjort rent og sådan noget. Lad os holde os til det der med skuespilleriet. Ja, det er sådan. Og det der med at eksperimentere, fordi det er jo ikke løgn, at du var med til at lave det første eksperimentale teater her i Danmark. Ja, det var i Aarhus. Hvad var det for noget? Ja, det var jo i den periode, hvor det absurde teater kom, og hvor vi, en hel del af os kom fra studenterscenen, hvor vi havde lavet noget af det, og så synes vi, det skulle videre frem. Og så vi var altså en gruppe, der så lavede noget, der eksperimentalteater og ung scener og sådan. Hvordan blev det modtaget af publikum? Der var meget bekendt udsolgt, hver gang vi spillede. Folk var meget, meget begejstrede, men vi spillede kun én gang om ugen, tror jeg nok. Gennem 12 år var det vel, der var du chef for Gladsaxe Teater. Hvad er din største kunstneriske oplevelse i forbindelse med din tid som teaterchef? Noget af det, jeg holdt mest af, det var en forestilling, jeg lavede med et symfoniorkester. Alle gode børn skal få, med Fritz Helmuth i hovedrollen. Det var en meget interessant forestilling, fordi man spillede sammen med orkestret. Det vil sige, at hvis orkestret startede, så tog skuespillerne over. Og hvis skuespillerne startede, så tog orkestret over. Og det var en ganske bestemt teknik, man skulle bruge, fordi man startede ofte på et højdepunkt. Eller afgav tingene på et højdepunkt. Det var meget, meget spændende ting. Og vel også et eksperiment? Ja, absolut. Det var det hele jo. Ja. Nu ved jeg ikke, om det er et eksperiment, at du deltager i denne her quiz. Fordi her kan det jo blive meget korte gæstespil, men man kan også gå helt til top, så blive supersvarer. Nu må vi se, hvordan det går med dig mod Tyge Tygesen, som har sikret sig 2 omgangssejre og retten til at serve i 3. omgang. Værsgo, Tyge.
sport. Nå. Ja, ja. Det handler ikke om Allan Simonsen. Nej. Hvor mange løbebaner er der på et moderne atletikstadion? Gætte på. 8. Ja, der er 8. Var det et gæt? Ja, det var gæt. Ja, geografi. Hvad hedder de to forgængere for færgerne Asger Urt på Aarhus Kalundborg overfarten? Spørger jeg så en aarhusianer. Peter Pors og Niels Klim. Ja, det er rigtigt. Det er altså tilfældig rækkefølge, de ligger i. En blandet. Hvad hedder ombudsmand på engelsk? De har ingen, tror jeg. Jo, hvad hedder ombudsmand på engelsk? Ombudsmand. Rigtigt. Det er nemlig et låneord fra dansk. Det er en ombudsmand. Rigtigt. Ombudsmand. Christoffer, tryk. Er det min tur? Ja. Du har både fået point og serveret. Og mulighed for at score flere point i den blandede bunke. I hvilken gade i London boede Conan Doyles berømte detektivfigur Sherlock Holmes? Baker Street. Korrekt. Og det betyder natur. Er træskonæb en fugl, en blomst eller et haveredskab? En fugl. Det er korrekt. Der lever ved Nilen. Og det er historie. Ved verdensudstillingen 1958, der kunne man blandt andet se en model af den allerførste Sputnik. I hvilken by var det? 58. Canada. Nej. Ottawa. Det er en by. Nej. Jeg vil sige Toronto. Det er også forkert. Det var i Bruxelles. Men Tyge trykker på knappen og får et nyt spørgsmål.